Velkommen til. Det er nyt år. Jeg håber, vi alle kommer hjem uden alt for mange skrammer. Vi havde en enkelt lille skade. 2 timer på skadestuen. Det er fedt. It was at this moment that he knew. He fucked up. Det var ikke bare. Nej. Så støt kadetten og især. Ja. Sundt for ham. Han har det hårdt. Han fik i hvert fald hul, der var stor nok til at sætte piercing gennem læben. Så. Jeg har piercing, jeg tænker. Ja, der var plads. Måske en stretch. Yeah. Ja. Så. Det skulle blive lidt. Nej, det var sundt. Vi er på vej til Vejle. Det er, hvad hedder det? Emilnation, tror jeg. Ja, det er Vise. Ja. Vise. Alle drifterne. Ja. Der holder træf Vejle i aften. Så vi kører ned og kigger. Selvom det er hverdag. Jeg er trods alt i Danmark lidt nu. Hvor er den? Der. Så er vi sgu nået til Vejle en tur. Og her er pæk hamrende koldt. Tæt på. Og sige. Shaking underneath, trying to take me alive. Get ready for the fallout. Can't stop me now. I got no rival. I'ma fight my way through the blood and pain. Game of survival. Any time or place. Watch 'em run away. Jeg må bare stikke den der. Der er en her i baglysen. Jamen, der er huller her. Oh fuck. Ups. Jeg håber ikke, der er brændstof tilbage i tanken egentlig. Ej, vi har et par blandt af. Fuck, var det? Fuck, hvor fesen!